God aften. Klokken er 20:09. TV-avisen er ved at blive færdig, men jeg gider ikke at høre på det der snak mere. Men jeg har en videoserie, der hedder noget med hvor mange afdrag. Jeg er snart færdig med at betale min online-lån. Så det er så en del 2. Jeg har betalt mit afdrag nummer 15. Nummer 15 har jeg betalt i dag, så der er 14 afdrag tilbage. Men der er jo så lang tid, det kan jeg ikke rigtig bruge til så meget lige nu jo. Men jeg vil se den her resten af aftenen her. Lost in Space. Jeg er nået til sæson 3, episode 5. Lige starten af den. Er faktisk kun, så er der 3 episoder mere. Den her 3 mere. Den når jeg ikke i aften. Den 21:21. Jeg kan godt tænde lidt lys. Altså, når jeg ligger til Netflix, så har jeg altså ikke lys på. Det er mest hyggeligt at se Netflix, mange, når der er mørkt, fordi mange af dem, det er sådan nogle mørke nogen. Det er sådan nogle mørke serier. Man kunne lige lave den her som aftenvideo. Altså, når jeg laver dem, som ved, dem, som følger mig lang tid, ved jo godt, når jeg laver sådan en video her, tirsdag aften, så handler videoen altså ikke kun om, at jeg har 14 afdrag tilbage. Det er så også en aftenvideo. Det er en tirsdag aftenvideo her 1. februar. Det er rigtig nok, at jeg kalder videoen noget med 14 afdrag tilbage eller sådan noget. Men det er også et lille indblik i, hvad jeg laver her i aften her. Men jeg har simpelthen skrevet det ind i min kalender her. Og jeg har betalt det afdrag til det der online-lån, jeg snakker om her. Så nu har jeg mine læsebriller på, men der står noget med et eller andet, jeg kan ikke læse det her. Der står noget med første lån 1 og 2, det er det lån, jeg snakker om. Det er lån på 100.000, det er lån 2 gange 50.000. Til 20% OP renter over 4 år. Altså med 1.500 kroner om måneden på hver lån, så siger lån 50.000, og så er det 25.000 i renter på hver lån jo. Så det er 150.000 på 4 år. Det er det sidste afdrag. Der mangler 14 afdrag. Det synes jeg, nu er begynder man da at kunne se enden her. Altså her til 1. maj her, 2. maj, når jeg betaler. Sidste, så er der så 11 afdrag tilbage her. Og faktisk, når jeg betaler her den 1. juni, jamen, så er der så 10 afdrag tilbage. Så kan man altså begynde at tælle, men der er jo, så langt, der er jo lang tid til, at jeg sidder her nu. Februar. Jeg skal gennem hele februar, marts, april, maj, juni. Men der er rigtig lang tid, når man sidder alene, der er det. Men skal jeg jo sådan set bare lige gennem sidste vinteren her, komme ind i foråret her. Få betalt den der kæmpe elregning, der kommer her den 2. maj. Det er så spørgsmålet, om den er også på 2.000 eller 2.500 eller 3.000. Så jeg skulle gerne prøve at se, om jeg kunne gemme lidt penge her af min førtidspension i februar, marts, april. Plus, hvis jeg også får jul. Jeg har fået YouTube-penge hver måned i over 3 år jo. Altså første gang, jeg fik YouTube-penge, der var vist oktober 2018. Det var første gang, jeg fik YouTube-penge. Så har jeg faktisk fået YouTube-penge hver måned jo. Det er da faktisk meget flot klaret, fordi man skal have mindst have $100 i ens YouTube-penge, før man får udbetalt. Altså $100, det er cirka 650 kroner. Man skal altså have over 50-60.000 visninger hver måned, for at få udbetalt YouTube-penge hver måned. Det er altså ikke mange små YouTuber, der ikke har. De har måske dog nok 60.000 visninger på et helt år. Ja. Det er de her pocketblade, jeg har lagt frem til den uge her. Jeg tror ikke lige den uge her, for måske ikke lige læse den uge her, fordi det er koldt, og er sådan lidt træt. Man vil lige prøve en af dagene lige få læst 2 stykker eller sådan noget. Så jeg ikke sidder på søndag og ikke har læst den eneste. Så må lige prøve at læse, men jeg har ikke læst nogen af den serie her. Jeg tager ikke serien, der er 450 af dem. Men jeg synes ikke, de der krigsblade er sådan så spændende at læse i. Jeg interesserer mig ikke så meget for 2. verdenskrig. Jeg vil hellere læse nogen som her. Sådan nogle agenter og kopper og
alt muligt andet lige 2. verdenskrig. Det er altså 2. verdenskrig, det var sådan rigtig lang tid siden, ja. Så jeg vil tage mig et chat cola nu. Så, men jeg mangler så at betale min elregning, det gør jeg på mandag. Skal jeg betale den der kæmpe elregning på det år 2000. Så mangler jeg en boligomskrivning sidst på måneden. Og så mangler min afdrag på min softkredit. Og det bliver betalt fra min kassekredit. Det vil sige her om 2 dage, så er der, jeg har jo lige betalt afdrag til begge kassekredit. Så om 2 dage kommer de penge til rådighed. Så der er dækning for det. På en af kassekreditene, det er, bliver brugt til at betale det andet. Jeg er så blevet færdig med at betale de der 2 videokamera, bliver færdig med. De der DJI Jaguar videokamera. Det var 200 kroner om måneden. Og så har jeg købt det her videokamera, jeg filmer med nu. Til 100 kroner om måneden i sygt mange måneder, 40 måneder. Så det er 100 kroner mindre, der bliver trukket fra min kassekredit. Min Netflix her blev også trukket på min kassekredit. Den skal jeg fjerne fra næste måned hen til at blive trukket på min almindelige. På min husholdningskonto, ikke der hvor min regning er blevet trukket. Min Netflix skal trækkes på min lommepenge, min husholdningskonto. Men det vil jeg gøre næste måned. Og mine 2 Mastercard på min kassekredit, de udløber snart. Så det skal også have ordnet. Nej, det er de der 2. De her 2 er betalt færdigt. Det er den her. Den er betalt færdig her. Det der Osmo Action og det her Osmo Pocket, som jeg aldrig sådan rigtig får brugt så meget. Og så det er Osmo Pocket nummer 2. Kommer der en Pocket nummer 3 engang, så skal jeg så have den også. Det kamera, jeg altid vil have. Fordi det er meget diskret kamera at gå og filme med. I forhold til sådan et kæmpe kamera her. Det, hvis man går og filmer med sådan et stort videokamera her, det føles nærmest truende. Det føler sådan lidt, hvis man går på gaden sådan her. Også hvis jeg går på gaden med sådan en her stor en her. Sådan her, det ligner, det virker lidt mere, det virker lidt mere aggressivt at stå sådan og pege sådan hen med sådan et kamera på folk. Inden jeg står med sådan lige lidt i hånden her. Men det her kamera her, det kan så filme med skærmklap ind. Det kan filme sådan her. Men det er stadigvæk, det er et stort kamera. Så. Men lyden ikke, den optager godt video det her. Kamera med lyden er ikke så god. Men det tror jeg, det er for det alle. Lyden er ikke så god på de default mikrofoner. Man skal have sådan et action kamera på en eller anden måde her. Det er sådan en røde stereo mini mikrofon her. Den her kan man bare pille af her. Nå, det er sådan en mini mikrofon jeg købt for over 500 kroner lang tid siden. Jeg tror bare man kan pille den her, jeg har lige flået af i stykker, det kan også skrive alt det andet af der. Nej, det er den her mini mikrofon her. Hvis man kan få noget og sætte sig mini, men det er faktisk meningen, at man kunne sætte den til den der pocket her, på en eller anden måde her. Og det er sådan en såkaldt død kat. Den skal vist over hele mikrofonen sådan her. Så jeg tror, den sad forkert. Den skal hele vejen igennem her, det gør blæsten. Blæsten ikke kommer ind, og så skal den bare sidde foran her. Nej, jeg tror den skal hele vejen over her. Eller dækker den jo ikke. Yes, men jeg vil hoppe i seng nu. Og hvis man lavede en lang video på 10 minutter.
Så, men jeg skal lige have et par dage. Jeg skal lige have et par dage at komme over det her. Yes. Skål.